og god aften. Klokken er 9:10. Jeg er ved at stege spejlæg. Jeg har lavet sådan en morgenmadskål på 3 minutter. Og så skulle jeg vaske det her op her. Jeg mangler så set bare lige tørre det af her. Smør 3 skiver råbrød. Jeg kan da godt lige lave en video på, hvad jeg laver her lørdag. Det er jo lørdag aften. Det er weekend og lørdag aften. Der er nogen, der skal en masse spændende i byen og sådan noget. Da byen er åbnet. Og hvis man dog har et coronavirus-test. Og det der coronavirus-pas. Og den der sundheds-app. Jeg har appen, men jeg har aldrig blevet testet. Yes. Men jeg vil lige stege de der spejlæg. De står og steger her. Jeg har skruet ned på 6,5. Nej, jeg gider bare ikke at lave sådan en lang morgenmadskål. Så skal jeg stå en halv time, og så står jeg vaske alt det her op. Det tager mega lang tid. Jeg har jo nærmest stået et kvarter. Jeg vasker jo ikke engang specielt grundigt op, men det tager enormt lang tid, fordi man skal have fat på hver enkelte ting, man skal stå og vaske af. Hvis det tager et minut per ting, så tager du alligevel så er 20 ting, man skal vaske af. Det tager lidt under en minut, jamen, så tager du alligevel over 10 minutter til. Den her tallerken skal bruge til det røde der. Så lige på de der tomater her, skal bruge spækbrættet her. Til at smøre med her. Jeg kører mere kontrolsomlag, så jeg optager stadigvæk, men jeg bliver bare nødt til at bare forlade, fordi jeg skal også fortsætte mit liv, min lejlighed. Så nogle gange så må det bare stå og optage 20 minutter eller en halv time om ugen at lave noget. Men nu skal jeg spise. Nej, jeg bliver nødt til at fortsætte mit liv i min lejlighed, samtidig med at jeg spiller computer. Jeg vil hellere bare lave en stor lang video, end at lave masse små. Det har jeg gjort før. Det er derfor, jeg har så mange videoer på min YouTube-kanal. Truck Simulator video, jeg kunne dele 860 stykker og sådan noget. Jeg har lavet mange videoer på 20 minutter. Det var dengang, jeg optog direkte på skærmen der. Yes. Men det var sgu bare lige, at jeg gider ikke de der lange videoer hele tiden for en halv time. Men jeg har fået fjernet og tømt min ekstern der. 460 gigabyte for den her. Kopieret over på denne dag, to masse timer, så jeg kopieret derover igen på den der på 4000 her. Der er stadig 1400 gigabyte ledet. Og der er over 450 led her, så jeg kan lave mange videoer, så bare lave små videoer. Og sådan en video her er kun 1 gigabyte. Yes, godt.